Jamen, vi kan gøre den her færdig på to dele, fordi der er ikke så meget tekst i det blad her. I giver Taviru 5 rifler, og Taviru viser jer vej til det sted, I leder efter. Hvis det er sandt, vil vi give dig 10 rifler, Taviru. Ja, ja, en aftale. Men hvis det er løgn, fylder vi dig med bly i stedet for. Tidlig næste morgen bryder lejen op, og Taviru går i spidsen for at vise de to begærlige brødre vej. Taviru er meget glad for Tordenstok her. Tarzan sagde, at ingen ville vise os vej. Og du kan selv se, at Taviru er helt vild efter de rifler. Med Taviru som fører trænger ekspeditionen hurtigt frem gennem den tætte jungle, og efter adskillige timer får Tarzan pludselig øje på den fremrykkende ekspedition. Jeg ser, de fik en fører. Og det er ingen anden end Taviru. Når høvding Nuviru hører det, vil han straffe Taviru meget hårdt. Jeg vil hente Tantor og hans flok. De skal nok få standset de fremmede. Tantor, det er den der store hanelefant. Jeg ved, hvor Tantor holder til. Ej, det er nogle meget gode tegninger, det her. Og så er de farver også. De afrikanske floder er ofte havet af krokodiller. Men Tarzan svømmer for alt. Gimla, jeg har ikke tid til dig. Jeg har ikke tid til dig nu, gamle bandit. Snart har jeg nået den modsatte bred. Gimle åbner sit frygtindgydende gab i skuffelse over det undslupne bytte. Tantor må være her i nærheden. Inden længe har Tarzan fundet Tantor. Han stiger op på sin tykhud vens brede ryg. Alt imens han fortæller Tantor om fredsforstyrrende. Et vredesbrøl er Tantors svar. Brio. Rolig, gamle ven. De mennesker aldrig nå frem til din elskede mages sidste hvilested. Og nærmed. Og så hører de bare, og de hører elefanterne brøle. Holdt. Hvad er det? Tarzan kommer med elefanter. Han ved, der er far på færre. I det samme står brødrene. Nu er det min oplader til drone her. Lad nu bare ligge her. Lægger ligge der om altid. Fordi jeg er ved at være træt. I det samme står brødrene Grey over for de rasende tykhuder. Abemand igen, men denne gang dræber jeg ham. Nej, ikke klogt skyde nu, Bawana. Hvorfor ikke, Kujon? Lad mig svare på det, Taviru. Hvis jeg havde skudt nu, ville elefanterne have flået jer i stumper og stykker, Grey.
I forvirring lykkes det Taviro at flygte. Rasende lægger David riflen til kinden. Det skal du komme til at betale for. Øjeblik. Et øjeblik. Og så redder Tarzan ham for at blive skudt. Lad Taviro løbe. Hans dårlige samvittighed vil ikke under ham ro for nu af. Hvor våber du? Lidt efter. Tantor og hans flok vil ikke tillade jer at gå et skridt længere. Derfor råder jeg jer til hurtigst muligt at vende om. Alright, det gør vi, min riffel Tarzan. Vær så god og kom ikke tilbage her mere. Han skulle nok ikke give dem deres rifler igen. Tarzan, vi vil være taknemmelige, hvis du vil vise os vej tilbage. Så skal han også vise den vej. Tarzan indviler i at hjælpe dem, og efter han har sendt elefanterne bort, begiver de sig på den lange vej tilbage. De to brødre snakker om situationen, mens Tarzan er gået foran. Jeg vender ikke om. Jeg siger farvel til den formue, og den kirkegård må være nær. Jo, men du må kunne indse, at vi ikke får en chance for at komme den nær. Du har slået Davids. Aldrig, og den bedste løsning er at skaffe Tarzan af vejen. Holdt, her kan vi slå lejr for natten. Snart efter. Hvad har du tænkt dig at gøre ved Tarzan Davids? Jeg vil give ham en sovedrik, der slår ham ud nogle dage. Den idé tiltaler mig mere end at dræbe ham. Han reddede dog mit liv den anden dag. Her, værsgo Tarzan, min ven. Nej tak. Drik uden frygt, Tarzan. Det er en forfriskning. Godt, jeg drikker, men kun for at glæde jer. Glup, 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 glup. På et øjeblik har Tarzan tømt glasset. Og falder få sekunder efter om som et fældet træ. Han går i dørken, han går i brædderne. Han falder i en dyb søvn. Sådan er det også, når man drikker en flaske spiritus alene der. Den følgende morgen lå Tarzan stadig livløs i dyb søvn. En ven dukker op. Kir, kir, kir. Kir, kir, kir. Og da den trofaste Cheetah opdager, at Tarzan ikke besvarer dens råb. Kir. Slæber den ham nænsomt hen til det nærmeste vand. Det kølige vand virker øjeblikkeligt på Tarzan. Tipa, hvad laver du her? Nu husker jeg. Kihir, kihir, kihir. Ja, ja, jeg ved det, Grey. Den slynge gav mig en sovedrik. De er stadig ude efter Tantos kirkegård. Vi må stanse dem, Tiba. Rak, kir.
De er banditter, Chipa. Rak. Netop i det øjeblik har ekspeditionen virkelig fundet frem til elefanternes kirkegård. Og David Gray råber vildt og triumferende. Jeg klarede det, jeg klarede det. Pludselig dukker Tanta op og laver sådan et trompethyl. Pas på, David. Med sin snabel løfter Tanta. Med sin snabel løfter Tanta røveren højt til værst. Jeg ved ikke, om der er, jeg tror ikke, der er skrevet noget der. Der står, ej, Sokogård, Sokorot. Jeg tror, det er en anden en, der, det er nogen, der har skrevet det. Det er ikke noget, den deler bladet. Og slynger ham mod klipset. Jeg kan ikke læse, hvad der står der. Selvom Tarzan nåede hurtigt frem, kom han en anelse for sent til at afværge David Grays død. Det gør mig ondt. Jeg advarede ham. Åh, min bror, hvilken forfærdelig død at få. Okay, han er slynget mod klippesiden her. Elefanternes kirkegård er et helligt sted. Jeg er klar over det, Tarzan. Jeg rejser hjem, så snart jeg har begravet min bror. Det er det klogeste, Dick. Efter at have hjulpet Dick sikkert tilbage til civilisationen, vender Tarzan tilbage til sin egen jungle. Jeg vil finde Tanta. Efter mange timers forløb, hej Tanta, gamle ven. Ved synet af Tarzan, trompeterer Tanta højt og fryd. Nu kan du igen være rolig, Tanta. Ingen skal nogensinde få held med at forstyrre jeres kirkegårds fred. Der er jo så 32 sider og kun en western. Det rigtig vilde vesten finder du i Tomahawk. Tomahawk, dem har jeg vist læst nogle af. Men de er sådan lidt underlige. Hans far er junglens konge. Og så forstår du vel, at hans liv er fuld af spændende eventyr. For Tarzans søn lever farligt ved eneste dag. Læs mere om ham i Korak, eventyrbladet, der udkommer hver måned. Det er så Tarzan, Koraks søn. Men det er det så nummer 90. Nummer 90 i 1971 af de gamle der. Men det er meget godt, det er så kun Tarzan. Ikke noget med leopardpiger og sådan noget. Jeg kan godt købe en masse af de her. Så skal vi videre til de andre her. Så går vi, det er så også 1971. De ser så bare anderledes ud. Det må vi kigge på i morgen, vi gider ikke mere nu. Så er faktisk kun optaget 35 minutter. Lige hen min stol, så jeg har et par minutter tilbage, indtil 40 minutter. Så jeg har pakket de andre væk, de ligger under her. Jeg skal lige have den her flistrøje af, for nu skal jeg i seng. Klokken 10.08. Jeg vil fortsætte i morgen med at læse de der Tarzanblade her. Så det vil jeg godt købe alle sammen med. Jeg har ikke penge nu. De ligger her nede i, har de nok med. Jeg vil tage dem op her.
ligger hernede til de blade, og jeg har vist, de ligger heroppe. Den anden kasse, så vil jeg være fuld, der er lige plads til på enkelte pokkeblade, de ligger dernede i posen her. Så vil jeg oplukke det her.